er stadigvæk vildt fascineret af det produkt, der kommer ud af det, vil sige pladen, at den faktisk lyder så godt, som den gør. Egentlig burde der slet ikke komme nogen forståelige lyde ud af det, hvis man går lidt til bunds i de tekniske ting, men det gør der altså, og det er faktisk virkelig godt, det der kommer ud af det. Velkommen til Nordsø Records, som er vores pladepresseri, det første i Danmark i 30 år. Det hele startede faktisk i 2010, hvor jeg stod og skar koncerter direkte på vinyl i Roskilde Festival. Og blandt publikum der stod Henrik Dam Krog og kom efter en af koncerterne op og spurgte, hvad i alverden det var, der egentlig foregik her. Og det måtte jeg så forklare mig, og det var han jo ret interesseret i at komme derned nogle gange. Nordsø Records, det opstod i forbindelse med, at jeg havde sagt mit job op, og min partner nummer 1 var blevet fyret, og så stod vi begge to der og vidste ikke rigtig, hvad vi skulle lave, og vi tænkte så, om vi måtte lave et eller andet, der havde med vinyl at gøre, med musik at gøre, fordi det var en stor fælles interesse. Og det første, jeg svarede tilbage til ham, det var, at jeg glemte det. Men han blev ved, og på det tidspunkt, der var der meget stor rift om de få maskiner, der var tilbage på verdensplan. Jeg havde måske ikke helt forudset, at det var så krævende med damp og med køl og med hydraulik og hele den installation, som er her. Vi starter vores presseproces faktisk helt heroppe ved extruderen her, som den hedder, hvor vi fylder vores råmateriale, der er granuleret PVC. Denne her gang presser vi med sort. Og det er sådan noget, det er virgin vinyl, som vi siger. Det er vinyl, som ikke har været brugt før, men som er nylavet. Når granulatet så går igennem vores extruder, så bliver det varmet op og presset sammen. Og ender med at blive en kage, der serveres her. Jeg kan starte maskinen, så kan vi se, hvordan det ser ud, når den kommer ud. Den kage, der kommer ud, vejer ca. 200 gram. Og den er omkring 140-145 grader varm indvendig. Inden da, så skal jeg sætte vores label på her. De kommer med i presseprocessen. Der er ikke lim på. De bages simpelthen sammen med vinylen. Opgaven bestod i, at der var ikke nogen maskiner at få fat i, for alle de maskiner, der eksisterede, var opkøbt af de store presserier, eller var blevet hugget op simpelthen. Men ja, tanken kunne ikke helt slippe, at det måtte være muligt. Og lige pludselig så læser jeg, at der er en tysk producent, der er begyndt at producere maskiner igen. Og det var så første gang i vel 50 år. Så tænkte vi, at vi må hellere gøre noget mere ud af det fra starten af. Så derfor har vi ligesom tænkt tanken ikke som et plastproducent alene, men mere tænkt det som et kulturhus, vi kalder det et mikrobryggeri for vinyler, hvor man kan komme ind og se det, se hvordan presser man reelt med vinyl, høre om historien, hvordan foregår det helt fra, man får en fil med noget musik på, skåret en Covermaster, får lavet nogle stampers, ser vinylpladerne blive presset. Vi har også en live scene herinde, så vi kan lave koncerter, og har holdt en del koncerter allerede. Vi har et lytterum, som er det, vi sidder i nu, så man kommer ind og hører til den musik, vi har presset. Folk kan også købe vores presninger herude. Så det er sådan et sted, hvor det gerne skulle være rart at være, og hvor det er en åben fabrik, et åben kulturhus, hvor vi prøver at få tingene til at hænge sammen. Så lukker jeg maskinen, og det er at trykke på de her to knapper. Så fyldes de her to forme med 180 grader varm damp. Og det gør de omkring 20 sekunder, og i løbet af de 20 sekunder, der presser vi vinylkagen sammen med et pres på 120 ton. Og så køler vi den ned, også cirka 20 sekunder, og så tager jeg den ud over i skæremaskinen. Det kan vi se på den her. Nu presses den tryk på 120 ton cirka, helt flad, og vinylen fortsætter ud forbi periferien af støbeformen for at få fyldt rillerne
100% ud. Det er meget vigtigt for at undgå støj og andre hørbare unoder. I det daglige er det så mig, der står ved pressen, må man sige, Henrik kan nok godt stadigvæk presse en plade, tror jeg. Det siger han gerne i hvert fald. Så kommer vinylen ud af pressemaskinen her, og der er det, vi kalder skørt på. Så det bliver skåret af her. Det er stadigvæk blødt. Ret varmt at holde på, skal vi hilse at sige. Og her der har vi en opvarmet kniv, som skærer kanten helt ren. Og så ser den sådan ud, når den kommer ud. Den er faktisk lige klar til at spille lige nu. Hvis vi gjorde det, det gør vi nogle gange for at lave et hurtigt tjek på lydkvaliteten. Så vil man høre en masse knitren fra statisk elektricitet. Så når vi er i produktion og ikke tester så meget på den, så kommer de herover og ligger i det her, vi kalder stacking-spindlen, som sørger for at akklimatisere pladerne. Det vil sige, at de får lov til at afkøle i kontrolleret forhold. Vi lægger 5 plader oven på hinanden, og så lægger vi en metalplade. Og den er simpelthen med for at stabilisere, så alle plader holder sig lige, indtil de er kølet helt af. Ydermere så er det også for at fjerne statisk elektricitet. Vi har forbundet metalstativet her, som vi stakker pladerne på, til stålskelettet på bygningen. Og der skal de helst ligge i 24 timer, så er de klar til at blive pakket. Hvis ikke der var et eller andet for de små mindre bands og for folk, der skal have noget hurtigt, ikke skal vente 2, 3, 4, 5 måneder på at få deres vinyl udgivet, at det måtte være en interesse for, og der var nogen, der kunne presse hurtigere og i små oplag. Og så var vi oppe og begyndte at presse de første plader der i oktober måned og i fuld gang. En dedikeret stund, det foregår altid med vinyl og et godt glas ved siden af mig. Og så holder jeg, hvad kan man sige, albumtanken i baghovedet, når jeg sidder og lytter pladen igennem fra hele side A og hele side B. Mens jeg prøver at gøre mig nogle tanker om, hvad de egentlig har tænkt, da de har lavet produktet, og hvor de vil hen med det. Og, ja, det sætter nogle tanker i gang. Gode tanker.